Ja, i og med, når man tilsætter lys, kan fotosyntesen begynde, fordi lyset tilfører energi. Ja, lyset er nødvendigt for, at planterne kan danne fotosyntese, da lyset giver energien til at omdanne CO2 til O2. Nej, grønne planter optager kun CO2 og omdanner det til O2. Jeg er ikke helt sikker på den her, men jeg vil forvente, at fordi vores udåndingsluft er naturalt pH-værdi, at vores BTB vil blive grøn. Ved tilsætningen af danskvand vil vores blanding blive mere basisk, fordi danskvandet vil afgive noget CO2 til vandet. Fjernelsen af CO2-molekyler vil ikke gøre vores blanding mere basisk eller syrlig, fordi der hverken indgår lys eller CO2, vil planten ikke kunne påbegynde dens fotosyntese, og vandet vil derfor forblive naturalt i pH-værdi. Da kun sollys bliver påført vandet, vil intet ske med pH-værdien. Vandet vil forblive naturalt, da planten vil afbalancere mængden af CO2 iført vandet, og fotosyntesen vil ikke kunne påbegyndes, da lyset ikke er til stede under udviklingen. Da kun CO2 bliver påført, vil vandet blive mere basisk. Fordi planten, CO2'en og lyset er tilført, vil planten påbegynde dens fotosyntese. Ved kun at indsætte CO2, vil vandet blive mere basisk.